Det er så irriterende, at jeg lige det kommer ind, når vi står her og laver hans liv. Og han mofler over det med lamper. Hvor fanden har han våben fra? Er han terrorist eller hvad? Han er i gang med at lave en boligopsparing, så han kan komme hjem til Saudi-Arabien. Du skal se hans drømmehus, det er så fint. En 2-3 weekendomsætninger mere for Statoil. Så er han nok til, at han kan komme hjem. Hvor fanden røver han ikke bare en bankmand, så vi slipper af med den perker med det samme? Kaldi, der er så meget politisk engageret. Han går kun efter de multinationale selskaber. Derfor han kun ryger Statoil. Statoil? Ja. Statoil, det tog hans fars jord på grund af olien. Det skød ham og stjal hans land. Så Kalitan tager altså kun tilbage, hvad der tilhører ham. Statoil er norsk. Nej, det tror jeg altså ikke, det er. Statoil er norsk, det ved jeg. Om det må du altså lige huske at fortælle Kalit ved lejlighed, ikke? Så Ivan ved godt, hvad han laver? Det tror jeg. Så længe han bare styrer sit temperament, så tror jeg, det er okay med Ivan.